Jeg hedder Artashi, og jeg er 35 år gammel, og så er musiker, og eller sådan udgiver plader, og det gør jeg under navnet Artashi. Hvad laver jeg ellers? Jeg driver pladeselskab. Hvordan vil du introducere dig selv som person, hvis du ikke skulle introducere dig selv igennem dit arbejde? Det er et godt spørgsmål. Også fordi man gør det ret sjældent. Ja, det er det. Det er lidt ligesom om, at hver gang man møder nye mennesker, så... Ja, men det vil også være sjovt at sige sådan, hej, jeg hedder Terkel, jeg er sådan okay flink. Og sådan, jeg tager sådan for det meste ansvar for det. Ja. Eller jeg tror, jeg sådan idealistisk set er meget sådan fortaler for, at man ikke ligesom kan sådan hverken retfærdiggøre eller sådan være det, man laver, eller sådan være det, man skaber, eller sådan, det ved jeg ikke, det synes jeg er noget gammeldags vis et eller andet sted. Men stadig så er det jo også bare sådan startet med at skabe med det som mål, eller sådan, så behøver man ikke sådan der. Ja, så jeg synes faktisk, det er sådan ægte svært at adskille de to ting. Jeg tænker bare sådan, der er så mange timer i døgnet, hvor jeg bare sådan kun tænker i sådan der, hvad kunne man sådan skabe ud af det her, eller sådan, hvad kunne man skrive ud af det her, hvad der er sætninger, hvad der er sådan udtryk, og sådan, så sådan, alle de timer, jeg bruger på det, hvis jeg kun solgte skruer, eller sådan, hvad fanden skulle man så bruge det på? Eller sådan. Jeg snakkede med min far engang om, at han var sådan meget forbløffet over, hvordan fanden det var endt sådan, at mine brødre og jeg, vi er alle tre sådan meget gode til sådan ligesom at... Eller jeg ved ikke, om vi er gode til det, men vi har i hvert fald valgt at sådan der gøre et eller andet, hvor der er et eller andet, som mange andre også gerne vil. Eller sådan... eller gå ud i et felt, hvor det sådan, du ved, man er nødt til at sige et eller andet. Man er nødt til at sådan stikke hovedet frem, og så sådan... Det kan også være sygt irriterende, når folk føler, de har det. Men det er også, i mig væk, så er det jo ret vigtigt, altså, at man har den følelse. Altså både sådan, det, man laver, så det er sådan, det er ret alfa og omega. Synes du har godt selvværd? Nej, forfærdeligt selvværd. Virkelig? Men det er meget interessant egentlig. Ja, men det er jo... Ja. Ja, det ved jeg sgu ikke. Hvad så, når du stiller dig op, altså ligesom på en scene, og du optræder, du spiller, og du synger dine sange og sådan noget? Hvad er din stemme, når du bruger den på den måde? Eller når du bare sidder og har en samtale med folk? Mm. Synes du, der er meget forskel i den måde, du ligesom sådan gerne vil udtrykke dig selv på? Men jeg tror, at der kommer mindre og mindre forskel, og det tror jeg er ret lækkert fra mig i hvert fald. Fordi at så tror jeg, at jeg kan spille mange flere koncerter. Fordi jeg bliver mindre træt af det. Fordi hvis jeg bare skal være mig selv, så er det jo ikke så slemt et eller andet sted. Jeg ved ikke, altså nogle gange tænker jeg sådan, man burde bare have ventet til man sådan var klar til sådan ligesom at performe noget, før man gjorde det, men så var man nok aldrig blevet klar. Jeg er jo personligt ret interesseret i proces, i konceptet i sig selv, hvad det så end ligesom betyder. Og så tænker jeg jo også, at der er rigtig mange ting, som man altid som menneske tænker tilbage på fortiden, og så man sådan, jeg ville ønske, at jeg ikke havde gjort det her, eller jeg ville ønske, at jeg havde gjort det her, men i sidste ende, så er livet jo også bare, at man hele tiden gør ting, og man tager et valg omkring noget. Og det er vel smukt i sig selv. Det er ikke noget, man skal sådan skamme sig over på den måde. Nej, absolut ikke. Generelt skal man så ikke skamme sig over noget som helst, tænker jeg. Nej. Eller jo, nogle ting måske. Men, eller, nogle det ting ved jeg ikke. skal man måske skamme sig over. Ja, men nogle gange tænker jeg også sådan, fra sådan skaberens side, at sådan skam, det er sådan, det er en fej måde, det er det. at hvem end der har skabt os, eller hvordan processen har været, sådan at bruge sådan skam, fordi det er sådan en rigtig krysterfølelse. Men bruger du de her øjeblikke så? Kan du godt finde ud af, er du sådan en type, der godt kan finde ud af at så skrive i de øjeblikke? Ja, det kan jeg. Altså, jeg tror også, at det er sådan,
der er virkelig meget materiale i det, så det synes jeg et eller andet sted er spændende nok. Men jeg synes også på en eller anden måde, sådan, som kunstner eller sådan, som artist, at jeg også sådan lidt har en anden tilgang til det nu, end at sådan søge sådan nogle ting. Altså det der med sådan, at gode gamle sådan, hvis jeg siger, jeg har det dårligt. Yeah. Jeg synger, jeg har det dårligt. Yeah. Så kan det være, at du tænker, jeg har det også dårligt. Yeah. Så shit, der er en connection. vi to. Men hvor man sådan, men så kan du ikke rigtig opnå mere end det. Eller sådan, du står og mener. Altså, og det kunne være ret fedt at prøve at opnå noget mere end det. Yeah. Eller sådan, hvor man prøver at sætte det i nogle større sammenhæng. Eller sådan. Yeah. Og bare sætte det i nogle sammenhænge. Og jeg synes egentlig også, at de forfattere og de musikere, som jeg synes er rigtig gode, formår at sætte ting i kontekst på en eller anden måde. Ikke? Eller i hvert fald udtrykke det igennem noget, der findes i verden. Noget, enten noget sanseligt eller noget politisk. Eller noget, ikke? Ja. Med alderen tror jeg også, at det handler meget sådan om, at sådan, man begynder at se, okay, egentlig handler det rigtig meget om sådan connection til andre mennesker jo. Hvordan interagerer jeg med andre mennesker? Hvorfor er det, jeg har lyst til at dele de her ting med andre? Det er lige meget, om man er musiker eller forfatter eller sådan. Hvorfor har jeg brug for at lægge det ud i verden til andre mennesker? Det er vel på en eller anden måde sådan lidt en form for lyst til at connecte med andre mennesker. Og jeg tror også, altså det er jo, jeg synes også basically sådan kunst og er et studie i kommunikation, ikke? Altså fordi at det er sådan, altså sådan en præcisering af kommunikation på en eller anden måde. Ja. Og det kan sagtens være elementer, som ikke er det, men jeg synes, at det er nemmest at få til at give mening, hvis man tænker det på den måde. Fordi at, som du selv siger, sådan, du har en følelse af, at du gerne vil sige et eller andet. Og så, hvordan man så udtrykker det, det er der så alverdens muligheder for. Yeah. Men det er jo den følelse, at man gerne vil snakke med alle mulige. Ja, præcis. Altså sådan... Og faktisk også gerne hjælpe. Jeg synes, det er jo sådan, det er jo, det lyder meget som sådan en konservatorieprofessor, men du ved det der med, det er meget generøst, ikke? Altså man sådan, at man gerne vil sådan hjælpe folk med et sprog til at snakke med hinanden og på en eller anden måde dele de oplevelser, man har, ikke? Er det også fordi, du føler, når du sådan, at du føler, at der er en mangel på sprog, at der er en mangel på måder at snakke med hinanden? Ja, det synes jeg. Altså jeg sad i nat og tænkte på, det bliver meget konkret det her, men og hvis du kan ordet, så er det jo løst, kan man sige. Men sådan, du ved, der er det der engelske phrase, som hedder catch-22, du ved, som er, at problemet er grunden til problemet, men grunden til problemet er også problemet. Du ved, altså det er sådan hønen eller ægget-agtigt, og det lyder så grimt, hønen eller ægget, ikke? Og det er heller ikke sådan helt det samme. Så jeg sad bare sådan og tænkte sådan der i nat, sådan, hvordan kan man ikke finde på sådan et dansk udtryk for det der catch-22, og sådan, jeg har ikke fået spurgt til ChatGPT, måske er der bare et ord for det. Og så er det sådan, hvad kommer det andet også af? Det er da også et mærkeligt... Altså hønen eller ægget? Nej, altså... Er det catch-22? Catch-22? Jeg ved det faktisk ikke. Jeg ved, hvorfor man kalder det. Catch? Som at gribe noget? Ja. Og jeg synes, du sagde cat. Altså nej. Jeg ved ikke, skal vi prøve at google det? Ja, gør det. Spørg lige ChatGPT. Hvorfor hedder Catch-22 det? Det er fra Josef Hellers roman Catch-22. Det har udviklet sig til at betegne en paradoksal eller selvmodsigende situation, hvor man ikke kan undslippe på grund af modstridende regler eller betingelser. Det er overhovedet ikke hønen eller ikke. Måske har jeg faktisk misforstået hele begrebet. Altså, jeg synes, sorry, jeg er helt optaget det der ord lige nu, ikke? Ja. men det, altså... Men prøv at sige det igen, det du sagde til at starte med problemet. Problemet er... Altså, der er ligesom
der er ligesom et problem, men løsningen på problemet er også lidt problemet, så at sige. Yeah. Eller sådan, du ved, jeg synes faktisk, altså sådan et godt eksempel på det, det er for eksempel sådan, altså diagnoser. Altså der synes jeg altid, man sådan går lidt og tænker, okay, så diagnosticeret angst, hvor det sådan, okay, men angst, det kommer selvfølgelig af, at man ikke er god til at passe på sig selv, og man skubber sig selv ud i en situation, hvor at man ligesom ikke kan bunde mere. Ja. Og så får man angst. Men det er jo også noget, som folk ligesom har anlæg for i højere grad, eller nogen har, og andre har mindre, ikke? Eller det ved jeg ikke engang. Altså, eller sådan, og jeg synes bare sådan, alle de der diagnoser, eller sådan hele psykiatrien er sådan en stor catch-22, fordi at det er sådan, hvis man har ADHD, så bliver man mega inspireret. Eller så kan man have de der perioder, hvor man er mega sådan hyperinspireret, men så bliver man for inspireret, så man kan slet ikke lave noget. Altså, man stener bare sådan i sin hjerne og bare bliver sådan, går kold, ikke? Eller sådan... Så jeg ved ikke helt, om det giver mening, men måske det er lidt, jeg har tænkt meget over i forhold til, nu har der lige den sidste stykke tid været ret meget omkring sådan adopteret, der ligesom har både sagsøgt den koreanske stat og den danske stat og sådan nogle ting. Oftest har jeg følt, at det ikke har været en snak, jeg har kunne rigtig bidrage noget til, fordi at det har været... Jeg føler ikke, at jeg har haft et sprog, der har passet ind i lige præcis den diskussion på den måde. Skal jeg prøve at filme dig lidt, hvis du har lyst? Ja. At have et sprog for noget, og så snakke om det problem, som man føler, der er. Det er lidt ligesom, nu har jeg læst grafisk design, når man lærer sådan marketing og sådan, eller sådan branding og sådan noget. Du ved, sådan, hvad er problemet? Hvad er kerneproblemet? Og hvordan løser vi det? Og sådan nogle ting. Og så har jeg tit tænkt, at måden at løse mit problem på, var at finde ud af, hvad jeg mangler. Det jeg mangler, det er, at jeg altid har følt, at jeg manglede et sprog. Og jeg manglede et rum, hvor jeg kunne få lov til at bare sige ting højt. Og jeg tror, at der er rigtig mange andre, der har det på den måde, om du er adopteret eller ej. Så det er ligesom du siger det der med, selv når man så får den der følelse, at man gerne vil gøre noget med det, så er der ligesom, hvordan får man det ud af sin krop? Og så ofte så, som menneske, så er man jo sådan, om du har et sprog, du kan bruge ord. Men hvad hvis det ikke er tilstrækkeligt nok? Og så begyndte jeg at tænke meget over sådan noget non-verbal communication og sådan noget, for eksempel sådan meget physical theater og sådan bevægelse og gestus generelt set. Det bruger man, altså det tænker jeg også er en rigtig stor del af den måde, når man er sanger. Løsningen på problemet også er problemet i sig selv. Det er jo lidt hønen eller ægget-agtigt, fordi man bliver nødt til at finde den meget specifikke metode at kommunikere på, som siger præcis den følelse, som kan hjælpe en med at sådan relieve et eller andet, går jeg ud fra. Og det tænker jeg, at der måske er nogle andre, der så kan connecte med. Men i princippet så handler det jo om, at så bliver det sådan en, det skal jo være lidt sådan en, jamen andre mennesker skal også sætte den i gang. Andre mennesker skal så også finde ud af, hvordan de tager det og bruger det på deres egen måde. Og det er det, jeg synes, der er så interessant, at man skal snakke om. Fordi det er ikke måske så interessant så at snakke om sådan, nå, men du kan gøre det her og det her og det her. Ligesom når vi snakker om terapi. Altså det er også lidt nogle gange sådan, så får du de her metoder til, hvordan du kan komme af med din stress. Der var engang en terapeut, der sagde til mig, har du prøvet på at gå en tur og meditere og drikke noget te? Og var sådan, gør fucking hver dag. Jeg tror, du har helt vildt meget ret i, at det er sådan, og jeg tror jo også, at et eller andet sted, det er jo, jeg ved ikke om psykiatrien, det er nok ikke, men i hvert fald sådan psykologer, de har i hvert fald nogenlunde samme mål, ikke? Altså sådan at udvide ens sprog omkring ens eget indre liv, ikke? Men vi er så forskellige, så hvordan kan man egentlig udvikle
teori. Altså jeg ved godt, der måske så er måder, man agerer på, eller måder, man bliver... Du ved, når man snakker med sine venner, man er sådan, jeg er helt sikkert også den type, der reagerer. Jeg lukker ned, eller et eller andet, sådan, du ved. Men stadigvæk, så er det jo... Men det er totalt absurd, Det er en social og kulturel ligesom, ting, man baserer det på, men vi er stadigvæk individuelle mennesker. Totalt. Kan du huske den der Beef, Netflix-serie, der hedder Beef? Ja. Hvor de siger sådan der, Western psychology, der er sådan, doesn't work on the Eastern soul, eller et eller andet, hvor det er sådan der, det er ret, musikvis ret dumt sagt, men det er også fuldstændig rigtigt, eller sådan, du på ved, en eller anden måde, ja. der er jo sådan der er så mange forudindtagetheder i sådan den måde, man snakker snakker kognitiv psykologi på i Vesten, som bare sådan, du skal bare træde 3 kilometer ud af København, så giver det bare ikke mening mere. Præcis. Eller sådan. Og jeg tror, at lige præcis det er kernen af, at lige præcis det problem med, hvordan man opfatter ting, og når man opfatter information og sådan nogle ting, det er det, der er rigtig svært at snakke om. Og faktisk, da jeg lavede mit afgangsprojekt på min kandidat, der var der en, der kom hen til mig og var sådan, han så min video, og så sagde han, det her var et meget Asian måde at kommunikere på, fordi han var sådan, i Vesten, der føler man altid, at man skal snakke, man bruger den her rigtig meget. Han var sådan, East Asia, man ved ligesom, hvordan man connecter det her med det her. Og så på en eller anden måde, så var jeg sådan lidt, men hvordan kan jeg egentlig vide det, fordi jeg er vokset op i Danmark? Hvordan kan han opfatte det, jeg har lavet, på en måde, som jeg evigt meget hele tiden er i sådan kamp med mig selv omkring, fordi jeg ikke føler, at jeg kan udtrykke det nok, eller skal jeg udtrykke det, eller sådan, du ved, alle de her ting. Og så alligevel, så sker der et eller andet med et andet menneske, hvor der sker et øjeblik, hvor man tænker, jeg kan aldrig nogensinde fange, hvad det er, jeg har gjort, som han har opfattet på den her måde. Og måske skal jeg ikke, men vi har haft en snak omkring det. Så måske var det egentlig nok i sig selv. Shit, det regner. Ja. Ej, den er også meget fed, den her frame. Den er sådan en god ferieagtig. Ser jeg sådan lidt med min rygsæk og sådan. Ja, men det ser bare sådan en god ferie i København. Jeg tror ikke, man kan sådan der forvente en forløsning. Fordi det kommer jo, når man mindst venter det. Og det tror jeg ikke. Der er ikke... selvfølgelig at spille en koncert har helt sikkert, eller kan have eller noget sådan forløsningsagtigt element. Men hvis man gør det ekstra antal gange, så har det jo ikke det mere. Ja. Eller jo, det har det jo. Nej, det har det sgu stadig, men jeg ved ikke, om det er sådan et... Altså, der er ikke en forløsning sådan på tilværelsen. Eller sådan, du ved. Eller der er forhåbentlig mange, ikke? Ja. Så det er sådan... Ja, det er også noget, der sådan provokerer mig fucking meget, ikke? Altså sådan nogle gange... Og den... Jeg blev også quoted for det forleden. Fordi at der er et nummer fra den kommende plade, hvor jeg synger om, hvordan jeg synes... hvor åndssvagt jeg synes, det er i den der Kim Larsen-sang, Papirsklip. At han klipper papir, når hans verden bliver kold og forladt. Og jeg synes, det synes jeg er bare idiotisk. Eller sådan, du ved, der har det virkelig sådan... Nej, det er ikke det, der er løsningen, hvis ens tilværelse ikke fungerer, eller sådan, man har det af helvedes til, så er det sådan, du skal ikke lave indie-rock. Det kommer langt senere i forløbet, eller sådan. Det har ikke noget med forløbet at gøre. Eller sådan, jeg synes, det er sådan, jeg tror ikke på, at det er sådan, jeg ved det ikke. Altså, hvis jeg bliver milliardær af det, så kan det godt løse ret mange økonomiske problemer. men sådan, jeg tror, at det er sådan... Men det er ligesom bare sådan et helt vildt kompliceret også emne, som vi er i gang med lige nu, fordi det handler rigtig meget omkring sådan, okay, hvordan har man det? Hvordan har man det som menneske? Hvad er ens basis needs? Bliver de mødt? Det er ligesom sådan et socialt aspekt, eller sådan et, sådan et
det er sådan basisaspektet af at være menneske. Det er ligesom, at man gerne vil have sådan nogle ret essentielle ting, som man skal bruge i sit liv. Så er der så den, hvordan man har det sådan følelsesmæssigt, som jeg synes er måske en separat ting så. Så er der så sådan en ting, som hedder, okay, jeg skriver lyrik, eller jeg skriver tekst, eller et eller andet som mit outcome, som mit kreative outcome. Det føler jeg så er en fjerde ting. Og alt det eksisterer så inde i ens menneske, samtidig med, at man hele tiden sådan pingponger med folk, man snakker med ude i verden, og man hele tiden så... Jeg forstår godt, hvad du mener i forhold til det der med sådan, at nej, det vil sgu nok ikke løse din hjemløshed, hvis du sidder og laver papirklips, medmindre du lige pludselig, I don't know, finder den indre strength til at sælge det på... Det er et helt vildt kompleks måde at snakke om sit liv på, fordi det er fucking svært at sætte ting i bokse anyways. Eller sådan. Ja, jeg ved også godt, at det er sådan... Der er mange sammenhænge, hvor det, jeg siger, ikke giver mening. Måske det er de fleste, eller jeg ved det ikke. Men det kommer jo ud af en eller anden grund, eller sådan det. Ja, jo. Det kommer ud i små bidder af din tankeproces. Ja. Der er jo også noget opdragelse i det, ikke? Altså sådan, at du ved... Jeg er helt sikkert vokset op med sådan... Så må man tage sig sammen. Agtigt, ikke? Altså, du ved... Og man har en eller anden sådan... Og jeg havde det jo som barn. Altså... Men at man på en eller anden måde altid har et niveau mere, man ikke kan give af. Eller sådan. Og det ved jeg sgu ikke, om man har. men det kan man blive nødt til at have nogle gange. You know, men ikke? Din opdragelse så, føler du, at den har så præget den måde, du laver musik på? Er du meget pragmatisk i din måde at arbejde på? Eller? Det er det blevet sådan der i mit nu. Men det har fandme ikke været struktureret tidligere. Okay. Men struktur, det er jo også sådan et eller andet finde en eller anden struktur i det, der ikke er struktureret og sådan noget der, ikke? Så det er altid sådan lidt, det er altid ret ustruktureret. Men så alligevel sådan, så er der nogle mønstre i det. Organiseret kaos. Hvad siger du? Organiseret kaos. Ja, lige præcis. Altså, det er jo lidt svært at... Nogle gange så må man rykke på nogle ting, fordi man kan mærke, at man har den, og så nogle gange så kan man ikke rykke på nogle ting, fordi man har den bare ikke. Og det er jo bare, sådan, det er. Ja. Men jeg prøver jo, altså, jeg har studiedage, det er der, jeg skriver, og jeg får ikke idéer klokken 1 om natten og fører dem ud i livet. Altså, så skriver jeg højst bare en note, eller tager et billede af det, eller et eller andet. Ja. Altså sådan, jeg vil ikke sælge det for min nattesøvn. Eller sådan, det er sgu vigtigere. Kan du snakke lidt om, du har arbejdet, bare lige til sidst, sådan, om dit forhold til at skrive på japansk, eller dit arbejde med sådan at arbejde som tolk? Ja, min mor er japansk. Derigennem så er der jo sådan ret meget kommunikation, som er på japansk, og meget, altså, man har jo også et følelsesliv, der er bygget op omkring det sprog, som tit har overraskende få ligheder med det, der er på det danske sprog. Men så sådan, også hvilken person man er på japansk, det er jo sådan... Hvad for en person er du på japansk? Jamen, jeg er på en eller anden måde meget yngre menneske. Meget mindre jovial. eller ikke jovial. Nej, det er forkert. Det var ikke det ord. Altså mere sådan... mindre humoristisk måske. Eller sådan formel i det. Lidt mere sådan stoisk. Føler du er sådan, når du snakker japansk med din familie her i Danmark? Eller føler du det mere, når du er i Japan? Det er mest, når jeg er i Japan. Og jeg tror også, at det er jo sådan, der er også en nervøsitet omkring det, fordi jeg er lidt dårligere til det. Der går altid lige på uger, før jeg ligesom, når jeg er der, før jeg sådan helt er hjemme i det. Så det gør nogle gange, jeg er lidt mere tilbageholdende på japansk. Og sådan. Men jeg elsker at synge på japansk, fordi at det er jo... Altså fonetisk er det jo helt vildt dejligt at synge i. Fordi at man sådan... Der er jo ligesom lydene... Og japansk er jo bygget op omkring, at der er ikke nogen konsonanter, der står alene, udover N. Altså så man kan ikke slutte på Lukas, så bliver det Lukas.
Ja. Så det er sådan fonetisk, er det meget sådan stramt opbygget. Det er ret nemt at synge, fordi at, du ved, det er ligesom sådan... Du ved, når man sådan nynner, så laver man jo også det der... Det er utroligt tilfredsstillende at synge på sådan rent fonetisk. Og så er det jo også sådan, på en eller anden måde, synes jeg, at jeg kan slippe afsted med at sige ting meget mere simpelt. Fordi at mit sprog er sådan nogenlunde på samme niveau, som hvis jeg snakker engelsk for eksempel. Så det er sådan, jeg synes ikke, jeg kan kræve af mig selv at sige noget, der er meget specifikt. Jeg kan ligesom sådan, det er meget simple situationer, at man ligesom kan beskrive, ikke? Så kan man sige, hvorfor snakker du sådan til mig? Det undrer jeg mig over, mens jeg ser et eller andet på tv. Så nu slukker jeg tv'et, og så spørger jeg dig om det. Eller sådan, okay, det er en situation, ikke? Ja. Og jeg er sådan... Er det noget, du ikke har skrevet på japansk? Ja. I den sætning? Ja, i noget af den retning, ikke? Og så er det sådan, hvor jeg sådan på dansk, så vil jeg hurtigt sådan tænke sådan, okay, og hvad sker der så? Så sker der, så kan de... hvad så? Så begynder de at snakke om noget andet, og så trækker de eller andet, så er der også noget med nogle forældre, eller noget. Eller hvordan var vejret den dag? Hvordan lå tingene på bordet? Og sådan, men på japansk, så har jeg det sådan lidt sådan, jeg tror sgu bare, jeg synger det her 2 gange. Det var fint. Det tror jeg godt, jeg kan lære noget af. Det kan da også være noget smukt i. Det er det. Fordi man bliver nødsaget til også at tænke på sine ord med en anden dybde, tænker jeg. Tit så er der rigtig mange bombastiske ord, man kan bruge, og rigtig mange sådan snørklede sætninger, men nogle gange så handler det måske også at fange noget i et moment, som er meget basalt, men som kan have helt vildt meget styrke i forhold til, hvordan man leverer det. Eller... Ja. Det er det. Og for mig er det også en kæmpe... Jeg har en kæmpe sådan contradiction i min personlighed. Det er, at jeg hele tiden higer efter sådan bevægelse i mit liv. Og jeg ofte føler mig restløs. Det er sådan en restløs følelse, jeg har inde i. Jeg keder mig hurtigt. Jeg føler, at jeg skal stimuleres. Og på en eller anden måde, så har jeg sgu svært ved at se mig selv i det der sådan 9-5 jobs i mange år. Men på den anden side, så hverdagslivet er så smukt og poetisk for mig, når jeg ser det blive sådan skabt af nogen, at jeg sådan kan blive sådan helt, virkelig emotionel og græde af det. Ja, jeg er fuldstændig... Billeder, jeg ser, hvor det er sådan meget basalt. Husk, min veninde gav mig et postkort, hvor det bare er en kvinde, der sidder ved et bord. Men jeg kan bare se alle mulige historier i, hvordan det har været sådan, du ved, det har måske været hendes fødselsdag eller en familiemedlems fødselsdag, og hun er lige kommet ind for at tage et fucking break, fordi alt sker ud i baghaven, og det er kaotisk, og hun sidder bare lige. Og min venner sagde, at det fik mig til at tænke på dig, og jeg var bare sådan helt sådan, wow, det her fanger mig vildt meget. Sådan hverdagslivet, små, basale ting, som man kan lave om til sådan, hvor alt ikke er perfekt. Ja. Jeg hader, når ting skal være perfekt. Ja. Måske er det bare sådan, fordi jeg ikke er detaljeorienteret nok, men jeg kan virkelig følge dig. Så derfor, da du snakkede om det nu, så var jeg sådan helt det der med alle de ting, som man kan putte ind imellem linjerne i det der basale øjeblik, som du lige beskrev for eksempel. Det synes jeg for eksempel er vildt fascinerende og attraktivt for mig. Det er også lidt det, både det skønheden, men også det frustrerende i for eksempel at lære et nyt sprog. Altså, fordi jeg er jo gået i gang med at lære koreansk. Så jeg har to dagbøger. Den ene skriver jeg faktisk altid på engelsk. Det er virkelig sjældent. Nogle gange kommer der nogle danske gloser ind, men jeg har det meget sådan... Jeg ved ikke hvorfor, men det danske sprog for mig er en måde at kommunikere. Det kommunikerer jeg bare med. Eller sådan, men jeg er ikke følelsesmæssigt attached på den måde, at når jeg for eksempel skriver noget omkring, hvordan jeg har det, så skriver jeg faktisk aldrig på dansk. Det er ret mærkeligt. Klar. Så skriver jeg faktisk på engelsk. Ja. Men så har jeg en dagbog nu, hvor jeg er begyndt at ligesom skrive små ting på koreansk, for at øve mig i. Og det er jo også virkelig basic. Det er sådan noget... I dag var jeg meget træt. Og i går var jeg på en café med min ven. Men for mig
bliver de her sætninger bare nærmest til en hel novelle, fordi det er så smukt for mig, at jeg kan udtrykke mig. Ja. Og jeg ved ikke, om magien måske forsvinder, hvis jeg en dag... Altså mit mål er jo at blive sådan forholdsvis flydende en dag, så jeg kan kommunikere med familiemedlemmer af... Det bliver i hvert fald nok noget andet, ikke? Men på en eller anden måde, så bliver der jo lige pludselig også alle mulige ting connected til det, som jo så bare bliver et nyt lag af noget, som man skal forholde sig til. Ja. Eller sådan. Og jeg tror, at man har et indre livssprog, eller et kunstsprog, eller et eller andet. Det forstår jeg godt. Og jeg sådan giver mening. Eller jeg kan slet ikke finde noget af det på engelsk mere. Jeg synes, det er sådan... Det har jeg også gjort i mange år, og jeg føler ikke, at jeg sådan nogensinde kunne knække den. Så jeg føler sådan, at engelsk, det er sådan et... Jamen, det er jo super kedeligt på en eller anden måde. Ja, men der er også bare så mange sådan traditioner omkring at sådan synge på engelsk, som jeg bare sådan... Jeg slet ikke orker. Ja. Eller sådan, hvor jeg tænker sådan, jeg har ikke noget at bidrage til det der. I hvert fald ikke lige nu. Eller sådan. Nej, præcis. Altså, det... Men jeg tror sådan... Jeg synes faktisk, dansk er ret grineren, fordi at det er sådan... I forhold til... fordi i forhold til japansk og engelsk, så er det sådan der, det giver virkelig ikke ved dørene. Det, er sådan, det lyder fucking grimt. Så det er sådan, og der er ikke sådan... Der er ikke super mange ord. Nej, heller ikke det. Eller det er der jo sådan set, men jeg tror, at der er sådan... fonetisk, så er det jo også sådan... Det er svært at vide, hvor lydene starter og slutter. Yeah. Så man kan ikke sådan... hvis man nu synger... har en melodi... Så er det sådan... På engelsk og japansk, så er det sådan... Det er meget nemt at ligesom bare fylde den ud, og så er det bare den melodi. Yeah. Men på dansk, så er det sådan der... Okay, det farver altså sådan melodien helt vildt voldsomt, ikke? Det er meget interessant, ja. Så man på en eller anden måde sådan... Så er det noget andet, man skal finde. Så er det et eller andet sådan en måde, man kan sådan approache melodien, som klæder de her lidt voldsommere lyde, som det er sgu lidt mere gritty end og det synes jeg er meget fedt. Altså sådan det er bare et sindssygt gritty sprog og sådan, men det er jo mit sprog, så det så det synes jeg også bare er mega sjovt. Ja, eller det er jo totalt åndssvagt, at jeg ikke har udtrykt mig i det før, fordi at jeg er så 100 gange bedre til det. Jeg er meget mere præcis, jeg er meget mere rolig, når jeg synger på dansk, end i andre sprog. Jeg føler mig meget mere autentisk. Jamen, jeg misunder det også lidt, fordi du ved, man vil da gerne have sådan en eller anden specifik forhold til sådan sit native language, eller hvad siger man? Men for mig er der en eller anden sådan, det ved jeg ikke, det føles lidt som et pres nogle gange. Ja. Synes jeg. Hvor jeg begynder at tænke mere over, hvilke ord jeg bruger, fordi jeg gerne vil have det til at lyde på en bestemt måde. Ja, fordi også fordi ja, og også fordi man er inde i, hvilke konnotationer nogle ord har. Eller sådan, du ved, så kan man sige, det er jo meget fedt at sige pyt til ting. Men så har man sådan, at Pia Kjærsgaard har sagt det der for mange gange. Jeg kan ikke sige pyt. Jeg må sige, fuck det. Eller noget, hvor der var så mange sådan... Så har jeg også bare tænkt nogle gange, det er bare fordi jeg er doven. Eller sådan noget. Det er bare fordi, jeg ikke lægger tiden nok i, når jeg skriver, så er det meget intuitivt. Eller sådan. Det er meget sådan, det kommer ligesom bare, det er ikke fordi, jeg har læst litteraturvidenskab, eller jeg har ikke gået på forfatterskole, eller et eller andet. Altså sådan, alle mine tekster er jo bare... Jeg ved ikke engang, om det grammatisk er korrekt, eller om det, du ved sådan, jeg ved intet om ægte digtopsætning, eller hvad siger man? Eller det ved jeg sgu heller ikke. Jeg skriver bare. Jeg tror, vi er meget heldige at bo i Danmark, lige hvad sådan noget der angår. det tror jeg virkelig. Seriøst. Altså, du ved, der er så ikke meget mesterlærer, eller sådan, du ved. Nogle gange kunne jeg godt bruge bare lige 2% mere af det. Jeg synes også, jeg føler virkelig, at jeg har sprunget over the basics med mange ting. Men så oplever jeg, at folk har sprunget meget mere over end mig. Der er nogen, der bare sådan der, nå okay, altså sådan, også igennem musik, hvor det sådan, du ved ikke engang, hvad en durskala er. Så sådan, nå okay, fair nok, stop. Det er ikke noget problem, egentlig. Ja. Men det er nogle gange sådan, det er jo ikke sådan, jeg er opdraget. Men det passer mig helt vildt godt, fordi at det er helt sikkert sådan
det i min opdragelse, jeg har sådan taget mest afstand fra. Ja. Det er sådan det der det håndværksmæssige. Eller sådan. Ja. Men det er meget interessant også, fordi lige måske den sidste del er også sådan, i forhold til det der med, når man skaber noget og ens proces og sådan noget. Måske er restløsheden bare min proces, eller sådan min skaberproces. Måske er det bare meningen, at man skal sådan... Jeg bliver ved med at snakke om alt det der med sådan glæden for det uperfekte og sådan noget, men alligevel så har jeg alle de der helt vildt ekstreme... ligger alt det her helt ekstreme pres på mig selv, fordi jeg skal leve op til noget, som alligevel der kommer udefra jo. Og det er meget interessant, fordi man kan jo aldrig helt løbe fra det. Nej, man kan heller ikke løbe fra, hvis man gør, altså uanset hvad fanden man gør, så bliver man jo faktisk, hvis man bliver ved, så bliver man jo god til det. Mm. Og det kan godt være, at det ikke lige er ifølge pensum, men der akkumulerer sig noget. Mm. Så det er fedt at opleve. Mm. Er det ikke det? Jo, nu gør jeg jo bare ting. Jamen, det er det. Nu skaber jeg jo bare mit eget, fordi at, du ved, sådan, nogle gange så bliver man bare nødt til at... Du har også startet dit eget pladselskab, så nogle gange så skal man bare gøre sine ting, og så er det ligesom bare, hver dag er en ny dag. ja, det er det. Det tror jeg bare var sådan meget, hvis der skulle være et eller andet, man sådan skulle give et eller andet råd til ens yngre selv, hvor det bare sådan, ja, altså det bunder jo bare i sådan, lad være med at give en fuck, hvad andre folk siger. Eller sådan, du ved, man skal nok blive god til whatever. Mm. Altså, hvis man bare lige kommer op om morgenen en gang imellem, i hvert fald, og lige, så skal der nok akkumuleres et eller andet ud af det. Mm. Så bare få lavet en lille smule, ikke? Ja. Altså sådan, og det er ret få folk, der, eller sådan, det plejer at lykkes for de fleste folk, ligesom at lære at kunne et eller andet, som andre folk kan bruge til et eller andet, som gør, at man kan få en tilværelse op at køre, ikke? Ja. Eller sådan. Er det, du vil slutte samtalen af på, det er lige give dig sådan et råd til dig, dit yngre selv? Yeah! Ja, let's go. Var det rådet? Ja, det er meget fint. Er det ikke meget fint råd? Jo, ja. Det synes jeg. Jeg elsker de her huller, for det er sådan lidt Jurassic Park-agtigt. Ja. Jeg har faktisk også brugt hele formiddagen på at sidde og se sådan nogle AI-genererede dinosaurvideoer. Nå, det er derfor, du får se det. Jamen, nej, det ved jeg ikke. Nej. Jeg tænkte bare, at jeg tog ud i god tid. Det gjorde jeg så bare ikke.